Jeg er på besøg hjemme hos min ven Morten, og det lyder som om han er i gang med et eller andet. Lad os lige tjekke det ud. Det lyder altså ikke for godt. Det ser ud til, at han er i gang med at skide. Er det rigtigt? Lad os finde ud om det overhovedet er. Shit in krabat. Men det var altså ikke det, du skulle. Du skulle altså lave det med den der bold. Okay. Så, men det er fordi Morten, han har et specielt talent. Han kan skyde den bold til det mål meget, meget hurtigt, selvom han faktisk rammer den der vej. Vi skal lige tjekke det ud. Morten, begynd.